Lys påvirker et hvert rum. Det skaber stemning, understøtter funktioner og muliggør præcision og fokus. Vi er eksperter i lysteknik og loftsystemer. Vi udvikler løsninger i tæt samarbejde med arkitekter, rådgivere og loftproducenter. Vi har sans for detaljen. Alt er testet og tilpasset, fordi vi ved, at det er de små detaljer, der skaber de bedste resultater. Lysteknik handler ikke kun om komponenter. Det handler om at vælge, udvikle og sammensætte. Vores dybe forståelse for lys omsættes til løsninger, der skaber værdi for vores kunder. Fra idéer til skalerbare løsninger. Vi står for projektering og leverer belysningsløsninger, hvor lysteknikken og designet gør en forskel. Bag alt, hvad vi laver, står et stærkt team. Vi lysnørder, og vi elsker det.